Sådan. Jeg ved ikke, et eller andet, at jeg er en blount, og de foran en sens, så tror jeg, du besejrer den. Det var ikke min skyld! Det var sindfint! Som jeg kan så se, nu sniper jeg, men jeg har også lyst til at gå der. Jeg har også lyst til at gå og sniper. Jeg har skiftet rum. Har du det? Så er jeg et andet sted nu. Ja, det er fordi min morfar ikke ud og høre, for jeg larmer. Nå, skal vi være klar til at tage dem nu? Ja. Nå, har jeg været der. Okay, hvad skete indtil videre sådan? Og spændende ting. Et eller andet, der er kun kyllinger. Og nøgne piger og alt muligt. Og Game Nyvel, han kom lige ind med en stor meddelelse om, at The Half-Life 3, den kommer ud her i næste måned. Wow. Ja. Det plejer ikke Game ikke til at udsætte sig om. Godt, nu står jeg her i camper. Er du sniper? Ja. Jeg synes, der lagger lidt. Det gør der også, fordi det er en What the Fuck server. Lagger der også ved jer? Nej, ikke så meget, men lidt for mig, ja. Er der strøm på? Vi nu gå ud lige og kigge om der. Nej! Åh, oh, hvor strøm skal jeg ud af for? Der kom en stav for, der kom en stav for godt. Mig, og så døde jeg af den. Det er en... Åh, det er åndfærdigt, jeg har alle sammen gemt de bedste magic til det her. Har de gemt? Jeg havde skanetter, de... men de døde bare. Vi vandt! Vi vandt! Vi vandt! Stel mor! Jeg var på et andet hold. Nå, tab du. Ja. Nu har jeg bare lyst til at gå rundt og lege spicy. Jeg går lige på den hold så. Jeg går ud og lege spicy. Hvorfor vil du ud og lege spicy? Spicy, altså spy. Jeg har aldrig sådan. Hvad fanden? Jeg går ud og lege spicy. Hvad fanden er en spicy? Spy. Nå, okay. Og det er jeg lige der på, hvad du laver her. Jeg skal bare lige gå her. Shit. Hvad er nå, jeg brugte en medic. Ja, jeg kan godt være, jeg kan godt beklemme mig som medic, hvis jeg er sådan. Nej. Det vil du gerne. Medic! Det er rigtig dumt at udklæde sig som en medic, fordi de bruger altid deres medicin til folk. Du er den eneste idiot, som der ikke bruger det. En medic! Ja, det er lige blevet med. Ja, jeg prøver at forklæde mig med det, når der var mange, der var med, så blaster jeg dem bagefter. Okay. Jamen, der var så mange, der var med det. Det var sådan, jeg tror, der var sådan tre, sådan, der lige, så var der sådan en heavy, der var med det. Så tror jeg, bedst af ham, og så bedst af de andre to, sådan bagefter. Hvorfor jeg skifter hold igen? Nå, så ja, det ved jeg ikke, hvorfor. Det er du bare, fordi, det ved jeg ikke. Du må gerne have dræbt den der sentry gun, hvis du har lyst til det. Så I camper igen, eller hvad? Jeg camper ikke. Jeg camper slet ikke. Jeg camper uha, jeg camper slet ikke. Jeg camper igen. Jeg camper. Åh, jeg tror bare, jeg camper ved vogn. Min sindsvig går fuldstændig amok. Der er tre spillere, der prøver at lage mig på tre forskellige steder. Slår jeg ihjel. Du må ikke slå dot. Du må ikke slå... Hvorfor er du overhovedet fint? Du må ikke slå spicy, eller han er bare fredet. Jamen, nu bruger jeg demoen. Det kan jeg ikke tillade mig. Det er virkelig ondt. Det er godt ondt. Tak for det. Det er meget fantasi. Jeg ved ikke hvorfor, men Team Fortress det bliver meget fantasi end førhen. Altså, yep, til sådan til skydespil til at være næsten Final Fantasy. Eller, nej, ikke Final, men fantasy. Hvor kom det fra? Det ved jeg ikke. Hvorfor har du også fortalt sådan en... Hvorfor har du også en spy med eller? Hvorfor er du det? Det er bare ondt. Så skal man forklæde som dig, bare fordi man skal være en spy. Så nummer det. Nej, der er min kammerat i min her. Og Pyro. Dejligt. Jeg er død. Okay, der er prøvet den anden spy, der prøvede at dræbe den der Pyro, men det hjælpede ikke. Det hjælpede ikke. Det
Hvad for fuck gjorde du det, din fat? Nej, kraftedet, mand, jeg slår dig ihjel. Hvorfor gjorde du det? Du skal være på vores hold, din fat svænder. Kan bare ikke være. Din lille mongolunge. Jeg skal kraftedet hive noskuglerne af dig, mand. Oh my god. Jesus Christ, mand. Men vi vinder, vi vinder. Haha, taber, taber, taber. Og få løbet på en prøvehul. Jo, det var så sjovt, du er det hele værd. Ja, yeah. Det er hele værd. Nej, hvor var det sjovt. Ej, nej, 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 nej. Og så tror jeg, at jeg kan klare med sådan noget, hvor er du charade? Du er ikke til spilvis i din sniger igen, vel? Åh, nej. Åh. Oh. Jeg ser, at der er sådan en sniper med den crit. Ja, så kommer der sådan en sniper med en helt fuldstændig crit. Fuck dig, men det var også dig. Sikkert dig. Jeg har altså ikke gjort noget. Kraftedet, mand. Det er din skyld hele tiden. Jamen i lige måde så. Nej. Det lyder godt lidt, det lyder godt lidt forkert. Jeg ser sig med den der. Det lyder bare lidt forkert. Det kommer til at høre det langt. Og det lyder godt meget forkert der. Jeg lyst til at vide noget. Jamen det kan ikke lade op nu, jeg dræbte mig. For aldrig nogen sådan hæve. Nej, så gjorde du det igen. Jeg har ikke gjort noget. Jo. Okay, det var en spiller, som hedder Master Source, men jeg vil ved med, at du gav ham besked på. Nå, kom til spilleren lige der, så kan vi Gud, hvor du er henne? Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Jeg leger bare skavske. Hold da. Jeg har ikke så meget liv, så det kan være lige meget. Hvor er du henne, Blankholm? Hvor er du henne? Åh, giddy af. Det må jeg lige klappe på selv, hvis du gør. Nej, klap heller på kyllingen. Kyllingen kan godt lide her. Nå. Så skal vi nemlig... Jeg ved ikke, hvem jeg skal nakke. Jeg ved ikke, hvem jeg skal nakke. Jeg tror, jeg prøver at nakke hele tiden med at sige KYLLING! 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 Okay, det er et sjovt sniper. Jeg kan ikke se dem, der er nogle timer. Det var meget sjovt. Så. Er det dig, eller hvad? Nej. Nu er jeg nok af to på jeres hold. Hvem er det som der buer mig hele tiden? Skrid. Yes, yeah. Nej! Ja! Yeah! Jeg ligger som nummer 3! Der er det tredje dårligste. Tak. Ja, jeg ligger som nummer 3! Ja. Nå, men tak fordi I så med. Indtil sidste næste gang, så er det godt. Hej hej. Ja, ses. Ja,